i gang med lærspringet, eller hvad? Nej, lær med os, som vi kalder det. Os, eller? Og vi skal lære at lave Stå på hænder. Stå på hænder, ja. Ja, og vi gør sådan, at jeg starter med at lave det første trin, og så og så går vi sådan på skift. Og vi ved ikke, hvor mange trin der er, så ja. Skal du selv tælle? Ja, ellers så vi tæller nok på fingrene eller sådan noget. Ja, hygge det. Vi starter. Okay, det første vi starter med, det er at gøre sådan her. Og bare sætte hænderne sådan her i, og så strække benene op. Hvis man er venstrehåndet, så skal man selvfølgelig gøre det med det andet ben, fordi det er lidt svært. Man kan ikke rigtigt. Så, ja. Ja, trin 2, det kan være, hvor du gør. Altså, det kan godt være, at man vil selv have flere trin med, men altså, det er sådan, vi lærte at stå på hænder. Hvor man gør sådan her. Trækker det ene ben lidt længere op. Ja, man skal så lave det samme, men man skal se, om man kan få dem helt op. Og så sådan ramme hinanden. Ja, så kan man prøve at tage tilløb sådan her. Og op og ramme fødderne. Forkert! Hun lander altid sådan der. Men hvordan mente du så? Du løber sådan her. Du trækker så dit ben helt op og rammer igen. Som trin 3, ikke? Løbetur, og så Ligesom før. Det kan være, at man tager lidt længere til det, hvis man har mod til det. Sådan her. Ellers kan du bare gøre det igen. Ja. Og nu skal du så prøve måske med til løb og prøve benene helt op. Man kan også gøre det uden. Vi har valgt at gøre det uden. Med eller uden til løb, kan du bestemme. Men jeg tager ikke benene, jeg tager ikke benene helt op, fordi jeg plejer at vende forover. Ligesom I så lige før. Ja, det er så lige før. Gør sådan her. Agtigt. Sådan der. Helt op. Og ned igen. Ja, det var den næsten. Man har lige det sidste trin, det er at husk at sveje i ryggen, sådan man kommer til at, hvad kan man sige. Ja, hvis I går til gymnastik, så ved I godt, hvad det betyder. Men til jer, der ikke ved det, så betyder det, altså, at man ligesom skal gøre sådan Spænder. her, spænder i maven på en måde. Men man skal gøre sådan her, så skuldrene fra, og maven ligesom gør sådan her. Så man har sin hue her. Og så skal man spænde i maven, spænde i benene, og i hvert fald i armene, fordi hvis man ikke spænder i armene, så kommer det til at se sådan her ud, så falder man bare. Og så kan man godt slå sig rigtig hårdt. Så det er vigtigt, at man gør det helt. Altså, jeg har så ikke lige øvet mig, fordi græsset det er ret godt, så. Og nu viser vi, hvad I har lært. Ja. Du kan stå på hænder. Tillykke.